Der er nogle uafklarede ting i forhold til historien, i forhold til hvordan tingene er i dag, som tynger det grønlandske samfund. Og jeg tror egentlig, det er en påpegning af de her skævheder, man gerne vil frem til. Så hvordan man arbejder med de her skævheder, det må man jo se, når tiden kommer. Men det første skridt er jo også at finde ud af, hvad det er, der er problemet, og så må man tage den derfra. Og jeg synes jo selv, noget af det er, at man mangler en historiebevidsthed, og at man har en nation-building-proces i gang, som selvfølgelig også kræver, at man har historien på plads, og en historie fortalt af grønlændere. Så vi talte tidligere om i dag, at det ikke var bare et spørgsmål om, at danskerne skulle bede Grønland om tilgivelse. Nej. Kan du prøve at uddybe det lidt? Jamen, det der er med Grønland og Danmark, det er en fælles og en forbundet historie, og meget af Grønlands udvikling har på et eller andet plan deres oprindelse i dansk administrativ tænkning. Og hvis Danmark kunne deltage i den her proces, så ville det jo alt andet lige være en blåstempling af, at man er ligestillet, og at man er et fællesskab, hvor man prøver at hjælpe hinanden. Så på den måde er det et problem, når Danmark siger nej. Men på den anden side er det jo også en Grønlands intern forsoning, som man i første omgang starter med. Så egentlig behøver Danmark jo ikke at være med der, men symbolværdien i, at statsministeren siger nej, det er ikke særlig godt. Så det var en skuffende... Ja, det er den der følelse af, at man ikke er ligestillet, man er ikke ligeværdig, man er underordnet Danmark. Der er ikke respekt begge veje, som der burde være i et fællesskab. Så rent historisk set og kulturelt set, så har der været nogle svære ting, som på en eller anden måde har behov for at blive talt igennem. Jamen det har der. Man er jo blandt andet, hvis man tager udgangspunkt i tiden efter 1950, Grønlands indlemmelse i det danske rige som en ligestillet del. Man havde en daniseringsbølge, hvor mange ting gik skævt efterhånden. Man havde en koncentrationspolitik, som også var problematisk, og man havde et hjemmestyre, der blev indført, hvor man så fik en grønlandiseringsbølge. Og der er mange, der står med mange uafklarede forhold, som man sagtens kan få noget at vide om, hvis man søger. Og så tror jeg også egentlig, det er, at folk får lov at bruge deres stemmer, sige, hvad det er, der nærer dem. Det vil have en terapeutisk virkning for mange. Så jeg tror egentlig, det er det, man skal i gang med i første omgang. Du er blevet udnævnt til at være en af dem, der skal sidde i forsoningskomiteen af den grønlandske regering. Ja. Hvad er din egen tilgang til det her? Jeg har jo arbejdet med historie i en hel del år nu, og det jeg har oplevet, det er jo den der mangel på historie, man har. Og det er lidt et problem, at man har en historie, der er fortalt udefra primært. Man er begyndt at få grønlandske historikere, men ofte så er det jo historien fortalt udefra, hvor der måske har været fokus på danske embedsfolk eller polarforskere, eller hvad det bliver, og ikke på de almene mennesker. Så jeg tror egentlig, det er den historie, man sagtens kan belyse. Og derudover så er der jo også en vinkling i kilderne, alene ud fra, hvorfor en kultur man har som oprindelse. Så. Hvad skal der til for at få et ligeværdigt, godt forhold etableret mellem Danmark og Grønland? Jeg tror, noget af det er, at man også fra dansk side er nødt til at kigge på sig selv, og kigge på sig selv som koloniherre, og som en aktiv spiller i Grønlands udvikling. Og det er jo ikke noget med at pege fingre, det er heller ikke noget med at kræve en undskyldning, men det er med at respektere hinanden nok til, at man også vil hjælpe hinanden. Og samarbejde på lige fod
kunne man måske bedre sige en hjælpe. Men jeg tror, problemet er, at man stadig fra dansk side har en opfattelse af, at det er, kan vi sige, et mindreværdigt samfund. Et samfund, som man kan hjælpe, men jeg tror, rollen som hjælper skal man ud af fra dansk side, og man skal se sig selv som ligeværdig partner i et fællesskab. Jeg kunne godt tænke mig at berøre emnet omkring tro og religion. Ja. Vi havde en samtale tidligere med vores ven, professoren fra Canada, som også er med i Forsoningskommissionen. Og jeg kan forstå, at animalismen er meget udbredt i jeres trosforståelse. Ja, det er. Jeg tror mere, der er, man er meget spirituelle eller åndelige i Grønland, og det er jo som regel i forhold til kristendom. Der er mange, der går i kirke, flere end der går i kirke i Danmark for eksempel. Men man har jo også stadig åbenheden i forhold til en anden åndeverden eller en anden spiritualitet. Og blandt andet omkring navngivning, hvor man også holder den tradition i hævd, at man opkalder efter afdøde familiemedlemmer, som så overtager nogle af egenskaberne fra den afdøde. Men jeg ved ikke, om man er mere animalistisk end andre steder. Det kan godt være, at Carla synes det, men jeg synes nu mere, det er noget, der er blevet, kan man sige, inkorporeret i dagens kultur, og ligesom man har kulturelle elementer i den danske kultur fra gamle dage vel også. Så ja, jeg synes bare ikke, man skal romantisere. Man skal ikke romantisere den grønlandske kultur, og man behøver ikke at trække linjerne alt for langt tilbage, fordi det er også noget, der er der i dag. Og fordi, som jeg ser det, så bliver det jo lidt til det, at med alt, hvad der kommer udefra, det skal man væk fra, og det er ikke den vej, man skal gå. Det synes jeg ikke. Mere afbalanceret? Ja, det er også at acceptere, at man også er... Der er også dansk kultur ind i grønlandsk kultur. Og det bliver lidt fortegnet, hvis man siger, at det er med de der lange tråde tilbage, at det er åndeverdenen, og det er dyrene, der kontrollerer, eller hvad man skal sige, påvirker samfundet i dag. Så det som Carla, altså vores professorven, som også er grønlænder, det som hun giver udtryk, er ikke nødvendigvis et udtryk for hele den grønlandske befolkning. Det synes jeg i hvert fald ikke. Det kan godt være, man kunne diskutere frem og tilbage og ikke finde nogle løsninger, om det er det ene eller det andet, men der er i hvert fald forskellige udlægninger af det. Ja. Så det skal der også være plads til selvfølgelig, så det er jo ikke noget problem, men jeg synes bare, man skal passe på med at være alt for kategorisk og for afvisende for alt, der kommer udefra. Fordi der er jo trods alt et godt forhold i mange henseender mellem Danmark og Grønland, og mellem personer fra Danmark og personer fra Grønland. Og ja, man skal ikke gøre det til et problem, synes jeg i hvert fald ikke. Hvad vil du sige er Grønlands største udfordring i dag, og hvad vil du sige, du er jo selv halv grønlænder og halv dansker. Ja. Hvad vil du sige er Danmarks største udfordring i dag, sådan set med dine øjne som historiker? Ja, Grønlands største udfordring, det er, jeg tror, man skal have et fælles mål at arbejde hen imod, og så skal man også turde kigge på sig selv. Man skal også erkende, at der er problemer, som er meget svære, som man nødvendigvis må gøre noget ved, selvom det rører ind i den grønlandske folkesjæl måske. Og så er det jo lidt det der halv grønland og halv dansk. Det er måske bare udtrykkene, der også er lidt specielle, fordi man er jo begge dele. Man er 100% begge dele? Ja, det er jo det. Man er... Jeg føler mig ikke som sådan splittet, men det bliver jo den der kassetænkning, der måske også har rødder i gamle dage, at man var i kategorier.
hvis man havde det mindste grønlandske blod i sig, så var man en blanding, for eksempel. Og så var man dansker, og så var man grønlænder. Jeg tror også man for at få en bedre fremtid også skal have en anden, kan man sige, forestilling omkring hvad det vil sige at være grønlænder. Og den diskussion er jo i gang, så det kommer måske til at blive bedre. I forhold til Danmark, der er det jo måske, som jeg også var inde på tidligere, det der med, at man også skal anerkende, at man ikke er ufejlbarlig for dansk side. At man også skal respektere Grønland. Og deri der ligger der også, at man også skal kende hinanden, og det gør man jo ikke særlig godt i dag. For dansk side i hvert fald. Grønland kender Danmark meget godt, men ikke den anden vej rundt. Og det er jo lidt, hvad er det, man vil sammen? Vil man have et rigsfællesskab for fremtiden, så bør man jo også gøre noget ved det. Og måske også anerkende, at Grønland ikke er, som det var for 50 år siden, eller hvad det bliver. At det ikke er et statisk samfund, som kun har problemer. Det er også et sted, hvor folk i stor grad er glade og er gode ved hinanden og har mange værdier, som andre også kunne lære af. Ja. Jeg har lyst til at spørge, måske bliver det dobbeltkonfekt, fordi du har sagt noget om det, men for at de eventuelle sår, der er mellem de to lande, og måske i høj grad hos Grønland, hvad skulle der efter din mening til for at Grønland kan få sin værdighed og den form for lægedom for sår, som må være blive påført i den tid, der er gået? Jeg tror, noget af det er, hvor man skal til at måske lære at stole på sig selv, at vende tankegangen hen imod om, at man godt kan selv, at man har mange kvaliteter. Ikke at man kan alt. Man vil altid have brug for folk, der kommer udefra og hjælper til. Det har andre lande jo også. Ja, med specielle uddannelser for eksempel. Men jeg synes bare, det der er ved det i dag, det er, at man har en idé om, at man ikke kan særlig meget, og man må hente alt udefra. Og det kan man ikke bygge et samfund på, det synes jeg i hvert fald ikke. Men så er der jo så også mange andre områder, hvor man bør gå ind og gøre noget ved det. Folkeskolen fungerer ikke særlig godt, og forholdene for de dårligt stillede er også forværret over de sidste år. Så på det helt grundlæggende plan, der skal man jo gang i en økonomi. Man skal finde noget at tjene penge på. Men råstoffer er måske et potentiale, men måske har det også sine omkostninger, og det kan jo være, at man i sidste ende også bliver udnyttet af de store firmaer. Så man står selvfølgelig over for mange udfordringer, og det er en svær opgave. Men så tror jeg også, man fra Grønlands side også har en fatalistisk tilgang til verden, som gør, at man måske også ser lysere på tingene, end man for eksempel gør i Danmark, hvis Danmark havde haft de samme massive problemer, som Grønland har. Så jeg tror egentlig, det nok skal blive bedre.